Hej derude alle sammen. Velkommen til den her video. Jeg har min moody med. Woo! Sikke en begejstring for mig, der er begejstring derude. Ja, men det ved du ikke noget af. Okay. Nej, det er der tydeligvis ikke. I hvert fald, i dag der skal vi lave noget ret sjovt. Nå ja, jeg har også min søster med, Naja. Hun er vores slave. Men mor, ryk lige lidt. Du fylder som en ko her, mand. Du bliver lige nødt til at rykke. Mor! Sådan. Yes, der skal være plads til alle. Du skal rykke to baller, før der er plads til alle. Og dig, det er bare at rykke en pind. Ja. I hvert fald, så skal vi lave tape quiz i dag. Jeg stiller dig et spørgsmål, og hvis du svarer rigtigt på det, så får jeg tapet et eller andet pis i hovedet på mig. Og det her, Naja kommer ind og skal finde nogle ting, som, ja, der skal tapes fast i hovedet på os. Hvis du svarer forkert, så får du tapet et eller andet i hovedet på dig. Hvor mange år ældre er min storebror end mig? Ej, mor, det ved jeg ikke. Halvanden år? Er det 2,5? Er det 3,5? Eller er det 4,5? Mor, det ved jeg ikke, mand. Jeg har aldrig fået det der vide, altså. Ærgerligt? Er det et trickspørgsmål? Er jeg nu overhovedet ældre end dig? Ja. Du ser bare meget mere... Han må nok ikke være så meget ældre end dig, så... 3,5 år. 2,5. Ej. Første ting, jeg skal have tippet fast i hovedet, er det en fluesmækker. Ulækkert. Der kan jeg godt lige sidde lidt fluelort på. Ej, lad mig sige det. Okay. Så. Hvis der kommer en flue, så... Ja, så er jeg klar. Jeg ligner faktisk sådan helt sådan superheld. Sådan. Hvad var det første, jeg gjorde, da jeg vågnede i morges? Jeg var ude og løbe. Nej. Nå. Jeg slog en bøvs. Det var en mulighed. Jeg tjekkede min mobil, fordi en eller anden fag vækkede mig. Jeg vågnede, og så sov jeg igen. Jeg tror, det er den sidste. Du vågnede og lader til at sove igen. Nej, jeg slog en bøvs. Ah! Jeg vågnede, og så slog jeg bare en bøvs. Og så sov jeg bagefter igen. Hvad er den ting, hun skal bring imod? The thing. Okay, det er en baby. Bare rundt om. Rundt om. Sådan. Det bliver sjovt, når du skal have det her tape igen. Så sidder det bare fast i håret. Sådan er det, når man svarer forkert, mor. Kend mig noget bedre. Sådan. Hvad hedder den skole, jeg gik på som barn? Ej, lad nu være med de der. Jeg ved det ikke. Okay, er det Skovbang-skolen? Jeg ved ikke engang, hvilken by det er i. Åbjerg-skole. Ej. Præstemark-skolen. Ærtemark-skolen. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er den der ærteskole. Jeg gik på Præstemark-skolen, Morten. Det ved du da. Jeg tænkte bare lidt mere realistisk, at du nok var sådan en ærtehjerneskole. Ej. Jeg kommer til at sidde mega dum sådan her. Ej. Jeg kan bare mærke, at det sidder fast i håret. Så vil jeg være der. Ej, det klister. Er du klar til? Ej, du er lidt farlig, så vi siden af. Lad være med at klage. Hvornår startede jeg på YouTube? 2008, 2009, 2011 eller 2012? Hvor den her, den skal du ikke tænke over. Det er bare sådan noget, du burde vide. Jamen, jeg tror, det var 2010. Ja, så er du godt nok på bare bunden, kan jeg se. Så var det i 2009. Er det dit endelige bud, eller hvad? Ja. Er du sikker? Ja, helt sikker. Åh, ja, det var det. Yes. Hvorfor skal alle de der store ting, der er plads til det? Jeg skal sidde her. Og jeg tror, vi skal have den hernede. Okay. Hold så, jeg magter ikke det her, mand. Ej, det her, det er nemt. Okay. Hvor mange fingerringe har jeg på? Ej, mor. 2, 3, 4, 5. Jeg kigger ikke på din fingerring. Jeg ved det jo ikke. Det er meget nemt. Jeg tror, du har 3. Nej! 4. Der er sgu da 5 der. 1, 2, 3, 4. Den er... Det er 1. Nå. Længere. Det er sådan nogle lortespørgsmål, du har jo. Det er gode spørgsmål. Nej. Vi vil også sætte det i hårdt, mor. Hvor er det irriterende, det her. Hvad skal du bruge? Jeg har alt i hovedet. Jeg skal bære mit hoved. Det føles helt tungt. Sid nu stille, så jeg ikke får den der vandkant dut i hovedet. Hvordan reagerer jeg i nøjeren situationer? Jeg bliver stille. Jeg begynder at filme min mobil i håb om at få en dramatisk optagelse, som jeg kan sende til Ekstrabladet og gå viral på Facebook med videoen. Jeg flækker af grin. Jeg er ligeglad. Hvad sagde du i nøjeren situationer? Ja, sådan nogle nøjeren situationer, sådan hvis der kommer en eller anden spøgelse, eller en eller anden nøjer mand med en kniv eller et eller andet. Du griner. Jeg flækker Ja. Er du sikker? Ja.
Jeg vil sige lige noget andet. Hvad? Du, kan du ikke lige vælge en anden en? Så vælger jeg, at du... Det kan både være nummer 4 og nummer 1. Ja, bare vælge, at jeg bliver stille. Ja. No. Ej, det var den forkert. Nej, kom med en ting til mig. Hvorfor får mor sådan bløde, dejlige ting? Au, nej, det sidder i mit hår. Au. Mor, lad mig prøve dig. Det her er det final round, sidste runde. Hvilke... Hov, det er sgu da ikke mig nu, det er dig. Mor, kom nu, jeg magter ikke det her. Så, rolig hånd. Kom nu. Mor, hvad laver du? Hvad er mit spørgsmål? Hvad er mit yndlingsslik? Er det... Det er det der lorteslik. Alt det der lorteslik, jeg havde. Det er rigtigt. Ej, det passer ikke. Det var en joke. Okay, er det vingummi, sød lakrids, salt lakrids eller chokolade? Det er bare sådan nogle irriterende nogle sådan noget. Hvordan fanden skulle jeg vide sådan nogle lorte spørgsmål? Vil du have et andet? Ja, tag et andet. Hvad var mit kæledyr, da jeg var barn? En kat, en hund, en undulat eller en undulat? Marsvin. Undulat. Ej, det var for nemt. Nej, det var det ikke. Ej, det var og fordi at jeg var så syg i den her runde, så bestemmer jeg, hvilken ting du skal i hovedet. Nu. Den her skal du have. Jo. Der er jo ikke mere tape. Der er ikke mere tape. Ej. Det var godt nok ærgerligt. Det er vi alle sammen kede af. Det er vi kede af, Morten. Skal vi så ikke bare runde den af nu? Jeg gider ikke have det i hovedet mere. Nu runder vi den af. Vi skal lige lave thumbnail. Bare gør et eller andet. Au. Ikke fyld det hele. Au. Okay. Har vi taget det? Vi har taget det. Vi skal have det af, mor. Ja. Åh, det hænger lige hårdt. Ej. Jeg føler ikke, jeg har noget hår tilbage. Don't do this at home. Ej, nu skal vi have den her duk af. Ja. Nej. Ja. Nej. Ej, Morten. Det er så godt, mor. Det er så godt. Hvor du har en helt klump hår med. Jamen det gør mega ondt. Ej, jeg løg, det gjorde du ikke. Det tager fandme sin tid, det der. Au! Au! Shit, damn, så fik vi lige en voksbehandling, mor. Dejligt behageligt. Det var så det, mor. Det var da en lorteleg. Tak fordi I så med. Tak til Naja for at være vores nave. Det er fandme godt, Naja. Yes. Ja, du ved, hvad du skal gøre. Det er skide godt. Husk at abonnere, hvis du ikke allerede gør det. Så kommer alle de her videoer ud på din startside. Og hallo, hvem vil ikke se det her? Det er fandme bare mega nice. Ja. Vi ses. Ha' det godt. Hej. Hej. Det var virkelig ikke. Det var altså kriminelt, Morten. Hvorfor? Er du sindssygt, det gør ondt, mand? Ej, prøv lige at se alt det over. Hvorfor er det kriminelt? Jamen, det er bare noget, man siger. Det er et ord. Ja, okay. Det lyder bare nøjeren, når du siger, det er kriminelt gjort.